100.000 danskere sidder bag skærmen for at finde en kæreste eller måske bare en ven. Men der kan være langt fra cyberspace til virkelighed, og derfor har netdating nu fået en konkurrent, eller modbevægelse om man vil, live dating. Gitte Henningsen er på udkig efter mænd med et hemmeligt kendetegn. For os, som måske ikke er så meget for at sidde og skulle vurdere folk ud fra et billede eller ud fra nogle skrevne ord, der er det en god idé ligesom at komme tilbage til basics. I aften bærer de det hemmelige kendetegn her i Torvehallerne i København. Ideen er at få folk til at mødes så forskellige steder som for eksempel i Føtex, Statens Museum for Kunst og IKEA. På hjemmesiden findmignu.dk kan medlemmerne læse om den næste live dating event i Danmark. Ideen fik Birgitte Jonsen i bilkøen til vaskehallen. Der kom jeg i tanke om, at det kunne da være meget smart, hvis man kunne se, om nogle af de mænd, der holdt i køen, de var singler. Og her kom det hemmelige kendetegn til verden. Et kendetegn, vi har lovet ikke at røbe her. Nu er vi sådan i Danmark, og jeg går ikke hen til dig, selvom jeg synes, du ser sød og siger, hey, skal vi to drikke en kop kaffe, når du er færdig med at handle? Det tør jeg jo ikke. Men hvis man har et diskret kendetegn, så er der i hvert fald måske en barriere, der er brudt ned. Det nemmeste, det er jo automatisk bare at gå hen og sige, hov, du har noget, jeg kender der. Den kender jeg også. Kan du se, at jeg har også noget? Aftens arrangement er godt i gang, og Gitte Henningsen er kommet i snak med et par medlemmer. Man skal ikke drive det til, hvad man vil. Ja, det startede jeg ud med, hov, ham kender jeg. Jeg kender ham så ikke, men jeg kender tegnet, ikke? Han så helt forkert ud i ansigtet til at starte med, men så fandt han jo af, hvad jeg mente. Ikke? Så står vi og snakker, men det er det hele, det kommer ud på. Og kendetegnet forbliver hemmeligt indtil marts, hvor et nyt kendetegn tages i brug. Og medlemmerne af findmignu.dk er især fra 35 år